Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er vi på vej i C2, hvor vi skal mødes med Nadia, Brian og Holly. Vi skal ind og have de her feriebilletter til pigerne, og pigerne skal prøve at skøjte. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nå, Pia, er I gode til at skøjte? Malle, er du ekspert? Det ved jeg ikke. Nej? Jeg har ikke. Hvornår prøvede du det? Var det med en veninde, Malle, eller? Det var med klassen. Åh, det kan jeg faktisk godt huske. Det er ikke så lang tid siden. Hvordan gik det at skøjte? Fint nok. Altså, jeg husker faktisk også, at jeg var en værre skøjteprinsesse, da jeg var barn. Ja. Da jeg var barn. Ja. Gik jeg faktisk i Hedeparkens fritidscenter, hedder det. Ja. Som ligger i Roskilde. Og der lavede de nogle gange skøjtebane. Ja. Og så kunne man skøjte. Det er jo mange år siden. Ja, ja. Hvordan var det i din klub? Var der også skøjtebane der, eller? Nej, det var der ikke, men jeg havde et gadekær i nærheden af mig. Ja. Dostrup gadekær. Der var det tit, at det var frosset til, så jeg tog skøjter på og kørte på skøjter dernede på gadekæret. Det lyder også super hyggeligt. Ja. Nadia skriver, at de også vil holde her. I samme parkeringsplads. Skal vi bare lige være klar, Pia? Kom, Malle. Så vi holder nok samme sted. Jeg skrev, at vi holder ved Føtex. Så er vi i City 2. Der er mange mennesker, hva'? Også vinterferie. Det er hyggeligt her i City 2. Fed butik, hva'? Jeg har et eller andet med tasker. Vi skal også have en ny kuffert. Ja. Kunne altså godt tænke mig sådan en, som alle fire har, hvor fire hjul. Ja. I stedet for, at vi kun har to hjul, ikke, Sofia? Ja. Ja, okay, så skal du lige sådan trække. Hvorfor går vi? Ja. Skal vi ikke? Jeg mødes med dem over ved McDonald's her, sætte to. Så ja, og bare parkere her ved Føtex. Ja. Så er vi lige bærende. Jeg tænker, at jeg køber sådan nogle rugbrødsnacks med chokolade. Jeg synes, det ser meget lækre ud. Ej, det koster kun 5 kroner for donuts. Det er godt nok billigt. Så er vi i City 2 og det banen. Woo! Det ser sjovt ud. Det ser sjovt ud. Ja, pigerne skal ud og skøjte. Det tror jeg bliver sjovt. Der er mange. Der er crowded. Ja, det er der. Så kan I lige spise. Det er som om, at julepynten ikke helt er taget ned. Ja. Det er meget hyggeligt, ikke, piger? Vi venter lige på Nadia, Brian og Holly. Ja, jeg skal lige ved McDonald's. Okay. Ja. Det kommer nok. Ja, tak. Det ser rigtig sund og god ud. Lidt til maven. Nå ja. Nu har hun øje på os. Har du glædet dig her, Lea? Mm-hmm. Oh, godt. Åh, du er så cute. Jeg har lige sin hund. Tror det, han ikke gør, Nadia? Ja, han gør ikke. Nej, han er virkelig sød. Ej, hvad er det, Holly? Det er her. Det gutter, du tips? Åh, ja. Dem er vi ikke smagt. Ja, jeg har lige spist den faktisk rigtig hurtigt. Dem kunne vi godt lide. Nå, skal vi ikke købe den til? Jo, så tag den. Det vil jeg ikke smagt. Så giv far den. Det er dem, vi har let efter. Så tager vi dem med hjem. Nå. Fik du dem billetterne? Vi har fået billetterne. Færbilletterne er klar. Sister love. 3 stykker færbilletter. Åh. Ej, hvor stor mor. Det er tanken, der tøller. Kærlighed, hva? Den er ikke kommet. Den er fast god. Åh. Se her. Ja, det er meget søde, ikke? Også, de vil hver gang få op til 3 præmier, kun 20 kroner. Ja.
Ja. Og det skal vi ikke have. No. Hvad siger det, må vi høre? Ej, hvor er den sød. Lige nu er vi i Flying Tiger. Ej, den er sød. Ja, og det er påsketyng. Ej, der er også noget hygge ved påsken, ikke? Nå, jeg skal ind og se, når jeg hvad pigerne får herinde. Nå. Hvad får I på jeres billetter herinde? Det finder vi ud af. I må lige hen og stå i kø. Ja. Mor, kan vi bare gå? Ja, bare gå op bag køen, ikke? Må jeg lige se det igen? Ja, det er meget sødt, ikke? Mm. De har mange gode ting herinde, synes jeg. Nå, Pia, hvad har I fået? Slikpind. Ej. Indske børn. Hvad har vi nu? Så må vi videre til den næste butik. Smart med de feriebilletter, ikke? At man kan rare rundt til hver en butik. Lidt skattejagt. Ja. Og fem løber. Er det trylletusser? Ja, det er sådan nogle, sådan helt hvor du tager med Alkes, og så kommer den hvid, og så kan den... Ja. Det er nogle fine tusser, hva'? Ja. Ja. Og her kan man bare lægge feriebilletterne i, og så tage en pakke tusser. Nu skal vi videre. Hvad står der på den næste? Næste? Billet. Der er der står Føtex, den det ligger på en anden etage. Og Bubble House, ligger det ikke herovre? Finde Bubble House. Ej, de har altså lavet meget om i sit to, men jeg er virkelig overrasket over, hvor mange mennesker der er. Ja. Men altså, det er jo også vinterferie. Ja, det er det. Men der er rigtig mange mennesker her i dag. Så er vi i Fætter BR. De her maskiner, Thomas, de er jo rigtig populære. Ja, det er de. Det ser godt nok også spændende ud. Det er sådan noget, man kan samle på, men ja. Vores børn er så store. Ej, medmindre der er en Hello Kitty. Ja, der er i hvert fald noget, der minder lidt om det, det er. Så skal vi ikke sige til Malle, for så bliver hun ved at bruge penge her. Lad os gå ind i butikken. Ja. De er ved at finde ud af noget med deres feriebilletter. De giver jo omkring, hvad? Er det 60 kroner for feriebilletterne? 60 kroner, ja. Mm-hmm. Eller det her, det er jo Kids Cool Shop, hedder det. Og ikke Fætter BR. Det er simpelthen Kids Cool Shop, vi er i nu. Og det er super hyggeligt. Og det må man sige. Nå, jeg ser lige om pigerne. Hvad har I fået, Holly? Ej, hvor er den sød skat. Og Sofia, hvad fik du ind i klassen? Carney. Oh. Hvad har du fået, skat? Farver. Wow, det er... Nu er vi lige et andet sted her, og hvad har I fået? Der er nogen, der tager med nogle Sofia. Nå, ej, hvor lækkert. Hvad for nogle butikker mangler I? Ej, vi får to slags skruer. Hvad får I? Vi får en sønderlig juice, og så får vi en juice, en eller anden med jordbær og bananer. Åh, det lyder så godt. Og så får så vi en karamel i hvert fald og en kulisse. Nå, det lyder da godt. Så er der lige pamfrits. Jeg skal bare lige smage. Ah, de er dejlige varme. Jeg har et eller andet pamfritter. Vi holder lige pause, men det er så varme, de pomfritter. Er det? Jeg har aldrig smagt så varme pomfritter. Ha. Er det ikke rigtigt? Nu skal I bare se, at jeg har lavet de lækreste kager. Nej, ikke kager. Hun har lavet de lækreste, hvad kan man kalde det? Chokolade. Og der er karamel inde i en af dem, og der er jordbær inde i, og de er... Så dekorativ og så lækre. Desværre, vi spiser næsten alle sammen. Jeg fik stoppet det, så vi kan nå at optage det. Det her. Der er en hjerte tilbage. Og ikke nok med, de er sindssygt dekorative og en smiley. De andre var sådan guldfarve og... Ja, og indeni, wow, hvor de altså bare smagte. Det er også, piger. Vi giver dem 10 ud af 10. Det er jo noget af det største, ja, man kan rate dem. Yes. Det kan være, du lige kan bide en over. Ja, ud af 10. Ja. Ja, så bliver det sådan en her. Ja. Sådan har jeg ikke smagt. Nej, for så har du smagt alle sammen. Og det, jeg siger til Nat, jeg køb nogle æsker, og så sælg dem 10 stykker af gangen. Så der er et par mælk i. De smager simpelthen så lækkert. Mm, virkelig gode.
Det tror jeg da godt, du kunne gøre som din levevej, Nadia, eller som en bibeskæftigelse. Ja, nu er det ærgerligt, at jeg ikke lige, men I kan se det op på Nadias YouTube-kanal. Ja, jeg lægger min første video op i 8 måneder i dag på min YouTube-kanal, Nadia. Hey, så er det vilde, family. Ja, og der kan I se, Nadia, du optog mere, da du viste dine... Jeg har optaget meget mere af dem. Karameller, så det kan I se derovre. Nå, hvad fik I? Var det en juice, Malla? Det var en smoothie. Hvad var der i? Det kan jeg ikke huske. Hvad er det? Jordbær, banan og æg. Jordbær, banan og æg. Den smagte mest af banan. Kunne I godt lide det, Malla? Ja, den smagte. Ja? Der var også noget på en lækker espresso house, ikke lige der? Det er der, I skal have karamel, hva'? Ja, de mangler ikke så meget, jo. Og vi gik også forbi den der solærlige. Ja. Ja. Vi vil gerne have det der. Sådan her, det var lidt slanket, og så gik det bare lidt ja. Men I kan jo tage Espresso House, den ligger lige der. Ja. Så kan I få en karamel. Nå ja. Nå, du skal ikke noget. Og der har været så mange søde børn henne og spørger om billedet og fortæl de fan af os, og tusind tak for det. Er det ikke sødt, Thomas? Det er så sødt. Det er så sødt. I skal altid bare komme hen og sige hej. Det er bare super hyggeligt. Var det det sidste, I manglede at få, Sofia? Så har I fået det hele. Så is og hvad? Var der ikke en ting til? Vaffel. Vil I stadigvæk skøjte, eller? Ja. Jeg tænkte på, at vi ikke har en donut i stedet for at skøjte. Nej. Nå, okay. Jamen, så må vi lige finde ud af det. Hvad bliver vi enige om her? Pigerne vil gerne hjem nu, og så tager vi ind i Hvidovre på et tidspunkt, hvor man kan blive frukket på skøjte. Og så vi tager hjem nu, piger. Mm. Og så tager vi til Hvidovre og skøjter en af dagene på en skøjtebane derinde. Okay. Er I tilfredse med i dag? Det var godt. De trætte forældre kan komme hjem. Kan du have de der? Ja. Konfetti donut. Ja. Vil du ikke med? Hvad er det juice? Det er også hyggeligt at slutte af med en donut. Nå, så er vi simpelthen på vej hjem efter en dejlig, dejlig dag i City 2 med vinterbilletter til pigerne. Og var det hyggeligt, piger? Hvad har du i posen, Malle? Der er mange gode ting, hva'? Og vi har aftalt, at vi tager skøjtehal med pigerne en anden dag. Fordi nu er vi alle sammen ved at være trætte, og Nadia har også en plan senere i dag. Så tak fordi I så med her på videoen. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej! Hej, hej.